Hej hej, mit navn er Brian, du er landet på Den Danske Brumbasse, min kanal, velkommen til. Vi skal ind og stemme supernova-award.dk, og vi skal ind og stemme, det er nemlig det, vi skal. Jeg har nemlig ikke fået lagt mine stemmer ind endnu, og det synes jeg nok lige et eller andet sted, det er på tide at få det gjort. Jeg vil gerne have en, og så vil jeg gerne over på Supernova Award, den har jeg til at ligge lige der. Man kan også godt, ja, supernova-award, ja, lige præcis, den der op. Sådan. Så der stemmerunde den her dagen. Vi går over i stemmerunden. Hvem skal være årets vlogger? Det skal enten Kevin, Danske Brumbasse eller TV Baglæns Nord. Holst. Ja, det skal Holst. Kevin kunne også godt være det. Holst, Kevin. Den synes jeg er lidt svær. Vi tager Kevin, vi tager Holst. Jeg synes Holst, han gør det godt. Han er en dejlig fyr, han er en flink fyr. Jeg vælger, han skal være der. Så siger jeg, at det skal være... Nerdbrain, han får den der, som er, hvem skal være vinderen af årets serie? Årets gamer. Det er jo ikke, fordi jeg ser så meget gaming, men jeg kunne godt være en tendens til at så sige Niels, der ligesom var ham, jeg nominerede. Jeg kan så se, at Moller faktisk har sin egen lille kanal her ved siden af. Den kunne jeg også godt være tilbøjelig til. Men jeg har hørt meget godt, efter vi ligesom er startet op på det her Supernova, så har jeg hørt en masse om det her ekstra liv. Jeg anede ikke, hvem de var til at starte med. Har ikke rigtig været inde og kigge på dem. Har bare set en enkelt film eller to med dem, og de gør det egentlig godt. Det gør de faktisk. Super Pinky Kitty. Jeg aner ikke, hvem hun er. Jeg er bare på tværs, og så giver den til Niels. Hvem skal vinde årets collab? Hvem skal vinde årets collab? Jo, det skal... Der er to med guldjongen her, det synes jeg ikke er fair, så det tænker jeg, han har rigelig med rig mulighed for at vinde den her årets collab. Jeg er egoistisk, det er jeg, fordi jeg kender ikke Mortens, Lauers og Mollers video desværre, så jeg går med den, jeg kender. Og det er så Kevin Pedersens musikvideo. Og hvem skal vinde årets sang? Der er jeg også rimelig tilbøjelig til at sige Taber i Majer, for den synes jeg faktisk er rigtig god. Og de andre kender dem ikke. Hvem skal vinde årets humor? Der vil jeg så sige Morten Laursen, for det er faktisk en af dem, jeg kender herfra. Yes. Åh ja, Årby, ham kender jeg faktisk også. Ham mødte jeg over til Holst. Det kunne da egentlig godt være, du var Årby. Jeg har hørt en masse godt om ham. Ja, det gjorde vi lige. Vi ender lige på stemme. Og hvem skal vinde årets redigering? Nu ved jeg så, at han har gjort utrolig meget ud af det, Årby. Dværggrisen har så gjort godt ud af det. Og dem har jeg så stemt på, eller dem sendte jeg ind i håbet om, at de skulle. Ved du hvad, jeg bytter lige lidt om. Årets humor. Jo, men han kan egentlig godt være sjov. Morten Laursen er bare enormt skæg, har jeg hørt. Har jeg hørt det? Se, jeg synes, at jeg er mega sjov. Jeg burde have været årets humor. Så Morten Laursen vinder årets humor, og årets redigering, den går til Årby. Det ekstra liv gør også en rimelig del, og dværggrisene gør også en rimelig god del i deres redigering, så det er jo faktisk rimelig urimeligt hele vejen igennem. Hvem skal vinde årets video? Jo, det skal Det Flyvende Hus faktisk, for den har jeg set. Den viste dem over i haven over ved Holst, for ellers så havde jeg heller ikke nogen af dem. Har ikke set nogen af dem overhovedet. Hvem skal vinde årets mod og kreativitet? Morten Motivation, Den Danske Brumbasse, Sofies Verden, Claus Holms Køkken. Jeg er tilbøjelig til at sige mig selv faktisk her, det må jeg altid stå. Men man skal prøve at være realistisk omkring det, og så sige nej. Så det må være Mortens motivation, og han er faktisk ret effektiv til at motivere folk, så det synes jeg også er super kreativt. Hvem skal vinde årets... Jeg synes Kevin Pedersen, han har gjort det godt. Jeg synes Kevin Pedersen, han har rykket sig rigtig, rigtig meget. Jeg tager Kevin Pedersen i årets supernummer. Mortens motivation har også gjort det rigtig godt, og har flyttet sig. Årby, han er bare lidt heldig, han har en super stor YouTube-kammerat. Og jeg er ikke en robot, og jeg vil gerne stemme. Det var simpelthen mine stemmer her i Supernova 2021, så ved du det. Jeg håber, du går ind og stemmer. Jeg håber, du går ind og smider dine stemmer på de mennesker, som du synes er retfærdige og retfulde vindere. Yes. Jeg ønsker dig en rigtig, rigtig god dag. Og held og lykke med stemningen, og må den bedste YouTuber vinde. Tusind tak, fordi du kiggede ind. Mit navn er Brian. Hold den flyvende. Bluh!